Hej, vi skal forklare omkring menstruationscyklus. Det I kan se her, de her 2 søjler her, det indikerer den periode, hvor der er med menstruation i. Og hvis man så går herned og kigger, så er det her livmoderen, hvor man ser meget slim være herinde i slimhinden. Og man kan se, at op til de første, altså op fra start, lige efter menstruation og til man har menstruation igen, så opbygger sig livmoderen af slim. Og det kan man også se herinde, hvis man går ind på den her, hvor man kan se, at det her det er livmoderen, og så herinde i hinden, der efter noget tid, så kommer der mere og mere slim, som så til sidst bliver kappet af og ryger ud, når der man har menstruation. Og omkring positiv feedback og negativ feedback, det betyder, at når der er en positiv feedback, det er de første 14 dage, som gør, at FSH og LH de får østrogen og progesteron til at stige. Og de sidste 14 dage er der negativ feedback, hvor der er progesteron og østrogen får FSH og LH til at falde. Hvis man så går op og kigger på de her de 4 øverste tabeller i den store tabel her, så kan man se, at der bliver dannet noget FSH og noget LH, og noget østrogen og progesteron. Det starter med, at FSH bliver dannet oppe i hjernen i noget, der hedder hypofysen, som der så bliver så sendt ned til livmoderen og dernede omkring ægstokkene, og så bliver der dannet østrogen. Østrogenen, den stiger så, som I kan se, stiger den sammen med mængden af FSH, fordi de her ligesom bliver sammen. Når der så er nok østrogen, så bliver FSH'en smidt tilbage igen, og det gør så, at produktionen af LH, den stiger voldsomt. Og det hænger sammen med ægløsningen. Det er lige op til ægløsningen, fordi så skal livmoderen gøre klar til at kunne have et barn. Eller et foster. Når LH så også bliver stort nok, eller bliver for højt, så bliver det også sendt tilbage igen. Og LH, det er det, der er med til at danne progesteron, som også bliver dannet af folliklen selv. Og det er det, der gør, at den aldrig kommer helt ned på 0, men altid er lidt. Så lige op til, at man skal have menstruation igen, så er progesteron på sit højeste. Og det er det, der gør, at livmoderslimhinden, den ligesom også er på sit højeste. De hænger ligesom lidt sammen der. Så falder det så lige inden, at du ser menstruation igen, fordi at de gule legeme, det dør. Der er en sammenhæng mellem de gule legeme og progesteron. Hvis vi så skal kigge lidt på, hvad de forskellige stoffer gør, så som sagt, så FSH er det, der gør, at østrogen, FSH danner østrogen, LH danner progesteron, og FSH gør sådan, altså når de bliver sendt tilbage til hjernen, så gør det, at LH det bliver dannet. Hvis vi så kigger på, hvad østrogen og progesteron gør for resten af processen her, så østrogen, det er det, der gør sådan, at livmoderens limhinde hernede, at den bliver forberedt til, at der kommer et barn, fordi det er her på et barn, vil komme til at sidde. Og progesteron, det er det, der gør, at den forbliver. Lige så snart at progesteronen den falder, så vil både livmoderens slimhinde falde, og det gule legeme vil falde, eller vil dø. Okay, som Britt hun lige glemte at fortælle, så står FSH for follikelstimulerende hormon, og LH for luteiniserende hormon. Det var bare noget hun glemte, bare lige for at forklare det. Men for at lade os starte med at kigge hernede på folliklen og det gule legeme, så vil jeg bare forklare lidt om, som Britt hun har næsten forklaret det hele, men altså folliklen, det er det, der starter hele processen. Og for hver gang der bliver dannet et follikel, der dør der et gult legeme. Så det er den der proces hænger ligesom sammen. Og i det her skema, som man kan se heroppe, der er der en sammenhæng mellem temperatur og menstruationscyklusen. Man kan se i starten, hvor et follikel der bliver dannet hernede, så kan man se på grafen heroppe, at den er rimelig høj, fordi nu sker processen.
Mens det så lige så stille bliver dannet, falder det lige så stille, og det svinger sådan lidt imellem. Indtil hvor der lige præcis er, indtil der er æggeløsning, så sker der det, at temperaturen stiger en halv grad. Og det er fordi, at nu sker der ligesom noget, at nu stiger temperaturen. Og her der sker det, at den bibeholder det lidt, den her temperatur, indtil at den så finder ud af, at det gule legeme enten er blevet befrugtet eller ikke er. Hvis det gule legeme ikke er blevet befrugtet, og selvfølgelig hvis follikken den brister, bliver det selvfølgelig til et gult legeme, det glemte jeg lige at fortælle. Og hvis det ikke bliver befrugtet, det her gule legeme, så henfalder det og til sidst dør, som man også kan se på grafen, at den falder meget drastisk. Og den falder lige under menstruationen, som også fortæller, at den ligesom skyller det hele ud, og den så er død. Så ja, det var sådan set bare det, jeg lige skulle fortælle, bare lige for lige det lidt, jeg skulle sige, men Britt hun sagde næsten lidt af det hele, så det var bare det, jeg skulle sige.